Hej og velkommen til Serenas Køreskole. Vi tilbyder kørekort til kategori B, almindelig personbil, samt kørelæreruddannelse. Du kan se mere om de forskellige ting inde på vores hjemmeside, serenas.nu, og du er også velkommen til at kontakte os på telefon eller e-mail. Det, der er vigtigt for mig som kørelærer, det er at give mine elever en god uddannelse samt en god oplevelse. Det skal være sjovt at tage kørekort. Serenas Køreskole startede i 2015, hvor Erling startede ud som kørelærer. I 2018 kom jeg så med, og vi har siden da kørt det som far-søn-firma. Det er vigtigt for mig at give mine elever en god forståelse af at køre i trafikken og kunne se fremad i trafikken og køre på en sikker og hensigtsmæssig måde. Det er jo frihed på 4 hjul, det er derudad. Det vigtigste er at få det gjort på en god måde. Vi glæder os til at se dig på Serenas Køreskole. Husk, vi hjælper dig godt på vej.